Hej, jeg hedder Kristoffer. Jeg sidder i teknikken inde hos DigiSense, og jeg vil i den her video vise, hvordan man får sin virksomhed onboardet i Compliance-portalen, sådan man får bragt virksomhedens eksisterende, ikke registreret bogføringssystem på niveau med bogføringslovens nye krav. Så jeg vil gennem videoen her antage, at man allerede har rekvireret en adgang til, til Compliance-portalen, og har man ikke det, jamen, så vil første skridt i virkeligheden være lige at starte ind på digisense.dk-compliance, hvor igennem man kan bestille en portaladgang. Og bestiller man sådan på portaladgang, jamen, så er det første, der vil ske, er, at man får en bekræftelsesmail. Og i den bekræftelsesmail, der vil man finde direkte link, som man skal ind aktivere for at få sådan bort. Aktiverer man det link, jamen, så er det første, man, man får at se, det er i virkeligheden øh, den her side, hvor man lige skal stillingstage til, at, man, øh, at de stamdata, vi har registreret, er rigtige, og også at det bogføringssystem, vi har registreret på virksomheden, er det rigtige. Og det er altså ret væsentligt, at man lige er sikker i sit valg her. Skulle vi have registreret noget forkert på forkanten, så kan man nu omgøre valget, inden man færdiggør sin bestilling. Grunden til, at det er lidt vigtigt, det er, at uh, Compliance-portalen ser lidt forskellige ud fra bogføringssystem til bogføringssystem. Nogle bogføringssystemer har flere mangler end andre, og derigennem vil portaladgangen have lidt forskellige moduler tilgængelige. Så i det her tilfælde der er det rigtigt, at de bruger NC5-2008, og jeg går lige ned og accepterer vores handelsvilkår og betingelser, og så færdiggør vi bestillingen. Og det er det første, man bliver sendt ind på typisk, når man onboarder en virksomhed, jamen det er, at til trods for, at vi har lavet en gennemgående analyse af bogføringssystemet i den aktuelle version, man sidder i, så vil der være dele, som vi ikke kan se fra ydersiden. Det vil typisk være det spørgsmål relateret til anvendelsen af ens bogføringssystem. Så til at starte med vil man blive bedt om at lige svare på nogle spørgsmål som bekræfter, at man er på et niveau med den anvendelse, som er forventet ind hos Erhvervsstyrelsen. Så det vil jeg lige klikke mig igennem her. Så i forbindelse med vores 2012, der skal vi lige bekræfte, at vi anvender transaktionsfelterne, som de er tænkt. I den her udgave skal vi også lige bekræfte, at er noget relateret til de brugeradgange, der er etableret, og i virkeligheden også, at vi anvender det dobbelte borgerligs grundprincip, altså debit og kredit. Det, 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 er i vid udstrækning et spørgsmål, man kan svare på, hvis man har indsigt uden den sådan helt store uh, tankevirksomhed. Og hvor man bliver sendt hen herefter, det er over i vores dokumentationsmodul. Og dokumentationsmodulet i Compliance-portalen har i virkeligheden til formål at fortælle, på hvilke dele af niveauen man allerede er på niveau, og hvis der er dele, hvor man ikke er på niveau, jamen så vil dokumentationsmodulet her gøre opmærksom på det. Og samtidig så vil det facilitere en guide til, hvordan man kan få bragt sin virksomhed på niveau med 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 bogføringslovens krav. Det er også vigtigt her at lige gøre opmærksom på, at der vil være nogle nuværende krav i bogføringsloven, som er der aktuelt, konkret, lige nu og her. Og så vil der være nogle fremtidige krav, man skal forvente øh, løbende at blive rullet ind i, i igennem Compliance-portalen her. Øhm, ja, det her det er en meget typisk situation, når man træder ind i som virksomhed i Compliance-portalen første gang, at man vil se, at man har en indbakke, som er fuldt ud på niveau med det, der kræves fra bogføringslovens side, at øh, man skal kunne modtage elektroniske fakturer i oio ubl format 2.1 lige om lidt version 3.0, og Pebble Beach 3. Og det har vi ligesom helt automatisk i Compliance Portalen her fået etableret allerede fra start. Vi har også gjort en udbakke klar, så man derigennem kan sende elektroniske fakturer i de samme formater på den her nye nemhandel i Delivery Infrastruktur. Typisk vil man altså også se, at, man, at der lige kræves, at man skal gøre lidt for at komme på niveau omkring beskrivelsen af en spogføringsprocedur. Så det modul vil jeg godt lige have lidt særligt fokus, på her til at starte med. Og så vil jeg sige, inden jeg når derned, at omkring indbakken, der findes der videomateriale, video som giver en god introduktion til, hvordan indbakken virker. Omkring udbakken, der findes der tilsvarende noget videodokumentation, som fortæller, hvordan den virker. Bogføringsproceduren her. Det krav, der er til bogføringsproceduren, jeg skal lige trække mig selv her op i højre hjørne, kan jeg se, sådan at der er adgang til alt, hvad jeg gerne vil vise. Det er, at man som virksomhed, skal tilvejebringe en dokumentation og beskrivelse af, hvordan ens nuværende bogføringsprocedure er i virksomheden. Typisk vil man som virksomhed enten allerede have fået lavet en sådan vejledning, måske har ens revisor eller eksterne bogholder hjulpet en med at få sådan en tilvejebragt, og har man allerede fået den etableret, jamen så alt, hvad man skal gøre inde i modulet her, det er hernede at uploade ens eksisterende procedure. Og ved at gøre det, så vil Compliance-portalen gå ind og lade en vide, at nu har man ligesom fået registreret den bogføringsprocedur, som tilhører virksomheden, og dermed så lægger vi det her krav over en Compliance-tilstand. Hvis man ikke allerede har forladet en bogføringsprocedur, så er det et godt tidspunkt at få det gjort nu, fordi lovet, kravet er der faktisk allerede i gældende lovgivning for alle regnskabspligtige virksomheder. Og det vi giver igennem Compliance-portalen her, det er adgang til et, et ret potent værktøj. Det hedder den digitale bogføringsprocedur, og hvad det er, det er i virkeligheden et uh, skabelonværktøj, som er i stand til, på baggrund af ens virksomheds uh, stamdata, at gå op i, hos erhvervsstyrelsen og trække ens historik, også ens tidligere regnskabsdata, og på den baggrund uh, forberede, hvilke spørgsmål man skal svare på for at tilvejebringe en, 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 en beskrivelse af ens bogføringsprocedur, som er fuldt ud på niveau med lovens krav. Og jeg har altså snydt lidt, lidt foran her, og allerede været inde og svare på rigtig meget af det, der skal svares på. Så alt hvad jeg lige mangler for digsens vedkommende, det er lige at bekræfte, at det som systemet kan se, det er pt. at BDO står registreret til at have vores revision, og det bekræfter lige, at det faktisk også er rigtigt. Og når jeg nu kommer retur over i værktøjet her, jamen så vil jeg kunne se, at tingene snakker sammen. Så, så compliance portalen har med andre ord nu identificeret, at nu er vi også på niveau med det her krav når jeg går retur til dokumentationsoverblikket, så vil jeg også se nu, at alle de nuværende lovkrav, dem er jeg compliant med, og derfor er der så altså også åbnet for, at jeg kan hente en dokumentation, som øh, øh, bekræfter de forhold og tilvejebringer den fornødende tekniske dokumentation, som gør, at myndighederne kan kontrollere, at min virksomhed også er på niveau med det, der er krævet. Så er der nogle lovkrav, som vil blive indfaset stille og roligt med, med bogføringsloven, så der skal man altså vide, at øh, vi vil løbende... Sende en notits til virksomheden, når der er et nyt modul, som man skal lade sig ovenbord i. Øh, og bare lige for at give lidt indsigt, at bankafstemningen er faktisk formelt set først et lovkrav øh, ved indgang til det nye regnskabsår. Øh, men, men, men konceptet er altså helt det samme, som det vi lige har kigget på op til nu. Øh, hvis man allerede har et bankafstemningsmodul i sit bogføringssystem, og det bankafstemningsmodul er på niveau med lovens krav, så kan man fastholde og bruge det bankafstemningsmodul. Det er helt ok. Øh, man kan altså også vælge at træde over og anvende det her moderniserede bankafstemningsmodul, som er faciliteret igennem Compliance-portalen, hvor man har det, man sådan vil forvente, at man, man får trukket nogle bankkontoposter ind til højre, og så vil der være nogle beholdningskonti, som skal afstemmes, og så kan man ligesom lave en automatisk afmærkning og, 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 og få, få ens afstemning foretaget igennem det her modul, som portalen giver. Så øh, det er valgfrit, hvis man har et bogføringssystem, som allerede har noget, som er på niveau med bogføringslovens og så er det et krav, hvis man ikke i forvejen anvender en bankafstemning. Så, jeg tror jeg vil stoppe her, fordi der er videomateriale på de øvrige moduler også. Og så vil jeg lige afslutte med at sige, at hvis ikke allerede man har en adgang og ønsker at få ens virksomhed gjort compliant igennem Compliance-portalen hos Digisense, jamen så er det rigtige sted at starte ind på digisense.dk-compliance. Skulle man sidde med nogle udfordringer i forbindelse med at foranbryde sig selv, eller har man brug for anden eller måske bare vejledning til at få gjort sin virksomhed compliant i forhold til den nye bogføringslov, så er man altså altid velkommen til at sende os en mail på support eller også så kan man ringe til os på telefonen 86 726 3 Tak for din tid.